Velkommen til Harvard University. Vi står her i gården ved en af USA's mest fotograferede statuer. Nemlig, måske ikke, statuen af John Howard. Ja, og hvad er Harvard University ellers kendt for? Jamen altså, man kan sige, for udover dem, der læser bøger, så er den måske også kendt fra den film, som hedder Social Network. Der handler om? Tilblivelsen af Facebook. Okay. Og hvad er der helt specielt her? Jamen altså, det er jo, at nu står vi jo ved USA's tredje mest fotograferede statue. Ja. Men ellers, jamen, så er det jo her, hvor studerende, de læser bøger. Hvad for nogen? Studerende. Nå, okay. Ja, men bare lige for, at dokumentationen. Farvel.